Halløj, halløj, Svik her, og velkommen til endnu en omgang Bloxburg, yes baby, hvor vi skal ud og se på huse. Vi skal så meget ud og se på huse, og jeg glæder mig helt vildt, og jeg tror faktisk måske, det er lige før, det er ved at blive lyst. Ja, det er ved at blive lyst, det er dejligt. Totalt forvirrende kameravinkel der, jeg er godt filmet, Svik. Hvordan ser det ud? Jeg skal lige se, hvordan min mood er. Jeg er en lille smule sulten, men jeg håber, at der, hvor vi skal hen, at der er noget mad. Så jeg tænker, at der er ikke nogen grund til, at vi trækker den mere end højst nødvendigt. Jeg vil ned og finde mig et køretøj ned i kælderen, og så skal jeg finde ud af, hvor vi skal hen. For jeg har ingen idé om det. Jeg ved ikke, hvor vi skal hen. Jeg har fået at vide, at det skulle være et fedt hus, men jeg ved ikke, hvor det er henne. Så jeg finder et eller andet... Ej, Svik, seriøst, har jeg juletræ endnu? Ja, det er meget fede billeder, det kan jeg da slet ikke huske. Det er godt nok også lang tid, siden jeg har været her. Jeg tror ikke, jeg rigtig har fået brugt det her biorum særlig meget. Jeg får det hele taget ikke brugt mit hus særlig meget, og i det hele taget, så skal jeg lave et nyt hus. Og det har jeg sagt mange gange efterhånden, og det er ikke rigtig blevet til noget. Jeg må se, hvornår jeg får tid, for det kommer til at tage rigtig lang tid at bygge det. Så det er sådan lidt, og jeg skal have nogen til at hjælpe mig. Jeg skal have nogen til at hjælpe mig, det er helt sikkert, for jeg kan ikke finde ud af det selv. Så bliver det ikke godt i hvert fald. Men vi finder noget at køre i på, og så ses vi lige om et øjeblik. Okay, nu er vi på vej, og det her det bliver en lidt speciel video, fordi normalt så siger jeg jo altid, at man skal kunne være med i callet for at tage med. Og det kan den person, hvis hus, eller jeg ved ikke, hvad vi skal kalde det her for, det kan den person ikke. Personen har ingen mic. Men jeg er lidt ligeglad, for prøv lige at se en gang, venner. Det er jo fuldstændig sindssygt. Det er, venner. Det bliver for sindssygt. Prøv lige at se en borg, vi skal ind og se. Nej, mand. Hvor ser det vanvittigt ud. Og jeg vil lige sige, der gik noget galt. Jeg på en eller anden måde har fået slukket for op. Jeg har faktisk været inde og se noget af det, så jeg kan fortælle, at det bliver vanvittigt. Men der gik noget galt, så jeg ikke får optaget det. Det var super kæmpe fejl. Kæmpe fejl. Lad os komme ind og se en gang. Åh, mand. Det er monsterfedt. Så vi kan godt lige løbe i forvejen. Nu har vi også, fordi vi havde alt muligt, der løb rundt oven i hovedet på os, og det var faktisk lidt irriterende. Vi skal ind herover, det ved jeg. Prøv lige at se en gang, det ser mega fedt ud. Ej, det er den lige før, jeg tror, det er det vildeste, jeg tror lige før, det er det vildeste, jeg nogensinde set. Her så kommer vi ind i lobbyen, og der er et rum herinde, yes. Der er lige sådan, der kan man lige sidde og vente, og spille lidt kort eller noget. Og så kan man, så er der varme sig her ved ildstedet, hvis det er. Så har vi en trappe op, og der skal vi op. Yes. Prøv lige at se. En lille detalje, så står der lige nogle roser der. Det skal jeg ikke. Vi skal se her. Så kommer vi ind til sådan en gang her. Yes. Der var en dør her. Hvor var det? Der kommer vi ind til et badeværelse. Nice. Det ser godt ud. Prøv lige at se de her billeder, man. Det er jo helt vildt godt lavet. Og et værelse. Yes. Med ildsted, pejs og flotte billeder og tapeter. Der er virkelig kæle ved detaljerne her. Det må jeg sige. Jeg kan ikke brokke mig over nogle detaljer her. Og så er der spisestue-ting og en elevator. Og jeg tænker, at vi på et eller andet tidspunkt... jeg ved ikke, om vi kommer ud i den elevator der. Og et værelse mere. Så to værelser og et badeværelse og en spisestue her. Det ser godt ud. Jeg tror, vi skal have en lille smule fart på, fordi jeg tror, det her det er ret stort. Og hvis det ikke skal være en time-videoen så... Men det er næsten synd, fordi at det er virkelig godt lavet. Så kan man lige gå ud her, stå på balkonen, og kig ud over landskabet. Nice, nice, nice. Det er altså godt. Det er godt lavet, drengen 05. Og så lige tøj, der hænger der. Og et badeværelse igen. Yes. Og lysekronen. Selvfølgelig er der lysekronen. Selvfølgelig er der lysekronen på badeværelse. Okay, så er vi faktisk færdige. Så er vi færdige her. Hvor er det den her bygning her? Og der er helt vildt mange billeder, og det er jo ligesom det var i gamle dage-agtigt, altså sådan nogle steder her. Fordi det er sådan, at der bliver hængt mange billeder op, der hænger ikke kun ét. Hvad skal vi her? Så skal vi op her. Nu tænker jeg, kommer vi nu ind i en fangekælder? Det kunne være lidt cool, men det gør vi vist ikke. Ja, det ved jeg ikke. Bliver jeg fanget nu? Det er det blå rum. Møblerne er blå, tapeter er blåt, og en vindeltrappe op til... Vi skal lige ud og kigge her. Der kan vi komme ud. Så kan vi komme herud, og så kan vi gå herude på borgmuren og skyde fjenderne, hvis de kom. Nice. Men jeg ved faktisk ikke, på grund af, at det er gået lidt galt. Drengen 05, som viser mig rundt her, som hedder Anne Bonny, inde på min Discord-server, har ingen mikrofon. Så derfor har vi desværre ikke, arkitekten med i callet. Og det er kun fordi, at jeg synes, det her det ser så godt ud udefra.
at vi optager. Normalt så vil jeg have, at I skal have en mikrofon, så jeg kan snakke med jer, for jeg synes, det er det sjoveste. Men det her, det bliver bare, det bliver jo en, det skulle jeg se. Det skulle jeg simpelthen se, og det skulle I selvfølgelig også se. Så vi tager lige, og jeg er en lille smule på den nu, jeg har ingen idé om, hvor vi er henne. Men vi kommer ind et andet sted, og nu går vi ned og vinder en trappe mere. Okay. Og en vinder en trappe mere. Okay. Og så kommer vi ud her. Ved I, hvor vi er? Vi gik ind derovre, ikke? Hvor gik vi? Og vi gik ind. Hvor gik vi ind henne? Nå, vi gik ind der. Okay. Der har vi lobby. Okay. Yes. Jeg skal lige finde ud af, hvor vi er henne. Okay. Så går vi op her. Jeg er med, drengen. Nå, der er lige et lille soveværelse der. Okay. Det er porten hans. Det er tjenerens værelse. Og så kan man lige sidde her og bumme lumme, mens man kigger ned i gården. Det ser meget, meget fed detalje. Okay, hvad skulle... Okay, hvad siger du? Det fik jeg slet ikke fat i. Jeg fik ikke lige fat i, hvad du skrev. Jeg kunne ikke lige nå at se det. Jeg er så meget op at køre over, og jeg synes, det ser så godt ud, det her. Altså, detaljerne med mursten og sådan noget, det er helt sindssygt. Så har vi, hvad? En af os åbner du. Så skal jeg lige ind og se det her. Badeværelse mere? Yes, okay. Og der er lige sådan nogle... Så er der lige sådan nogle... Nu er vi nedenunder. Og nogle fede billeder også, mand. Kæmpe søslag og alt muligt. Og toilet derude også. Yes. Okay. Er det sådan kunst og danske skibe her? Vi kæmper mod svenskerne. Giv dem på munden. Tordenskjold. Giv dem på munden. Hvor er det nice lavet. Ikke et rum, der umiddelbart havde nogen funktion, men derfor var det fedt lavet alligevel. Okay, så kommer vi herop. Der ser ud, som om der er lidt mere heroppe. Det er meget sådan nogle... men det er det selvfølgelig også. Der er sådan en lille... Der er en seng, og der er et soveværelse mere. Okay, nice. Det er sådan nogle meget små rum, og så er der... så kan man sidde herinde. Jeg tænker ikke, at akustikken er så god til at fly herinde. Jeg er spændt på at se, om der er en riddersal. Er der en riddersal, mon? Sådan. Der er soveværelse mere med bord og kort og kikkert og det hele og spejl. Nej. Prøv at se, der holder bilerne nede. Min bil holder også. Den holder lidt på græsset. Mega fedt. Du skal ikke hænge sådan med hoveddrengen 05, fordi det her, det der er fantastisk. Soveværelse mere og slap af. Men det var der også. Der var mange værelser, men man har mange gæster, når man boede på sådan en borg her. Og et badeværelse. Yes. Med bruser. Okay. Og badeværelse mere. Har du ikke været derinde? Okay. Skal vi herind? Det er godt, du... Okay. Og hvad kom vi ud i her? Sådan en lille gård, en lille gårdtingeling med springvand. Okay, nice. Helt seriøst, tror jeg ikke, at I lynhurtigt kunne blive rimelig rundt forvirret, hvis det var, I skulle finde rundt her. Det tænker jeg. Jeg er i hvert fald rimelig rundt forvirret. Nu holdt op med at regne. Rolig nu. Okay, så kommer vi herover. Og ud her. Og Dannebrog svejer lige så smukt. Og hvad har vi herinde? Der har vi også... Det kunne godt ligne sådan... Det ved jeg ikke. Te-sted, hvor man sidder for at sælge sin te. Og et rum der. Det er vist bare opbevaring. Det er bare opbevaring. Okay, det er her, du har... Opbevaring. Kan man komme op i de der tårne? Det tror jeg ikke, man kan. Så har vi nok været der. Det kunne være fedt, hvis man kunne stå derop. Og her har vi været. Det siger mig noget. Okay. Skal vi ind her? Prøv lige at se op i loftet. Prøv lige at se en detalje, mand. Nej. Det ser godt ud, det der. Det ser virkelig, virkelig godt ud. Det er lidt bedre med flylet her. Det er sådan lidt bedre og større rum, det her til det. Det ser mega godt ud. Ja. Jeg har kigget op. Jeg har fanget den godt. Okay, nu tror jeg, vi kan komme op. Måske kan vi komme op. Okay. Yes, baby, så står vi her. Ej, og prøv lige at se en gang. Jeg tror, solen er på vej ned. Det er ved at blive nat. Nej, det ser mega fedt ud. Okay. Det er godt, at man ikke kan dø i det her. Skal vi den her vej? Hvad har vi her? Okay, det passer så ikke helt så godt til med de her... Men det gør ikke noget, altså... Med sådan nogle retro-bil-billeder. Okay. Og prøv at lægge mærke til så de der buer her, sådan, det er ikke bare en væg eller noget, hvor blev du af? Okay, der. Okay. Skal vi op her, eller hvad?
Jeg synes, vi har været heroppe, men det har vi nok ikke. Okay, endnu et rum med kortspil og masse bøger. Der er mange bøger her. Jeg ved ikke, om drengen 05 læser mange bøger. Men man kan i hvert fald. Okay, hvad er det her? Er det kongekronen, eller hvad? Skal vi væk igen? Der er også sådan ligesom tema. Der er ligesom sådan et tema. Der er nogle tempelridder, og vi må ikke gå ind her. Det gør vi det bare alligevel. Ups. Ja, men jeg kommer nu bare roligt. Skal vi længere ned, eller hvad? Okay. Altså, hvis der ikke er en fangekælder, så bliver jeg en lille smule skuffet. Hvad er det her? Og der er det er til alle tjenerne. De kan være herinde. Og vaskerum? Okay, fordi vi er trods alt i moderne tider, så der er vaskerum. Og så er der spisebord for dem til personale. De kan være hernede. Og der er toiletter, tror jeg. Og sovesal. Yes. Yes. Det kan godt være, at det var her, de havde fangekælder. Nu er det til de ansatte. Nu er de ansatte, de bor hernede. Og der er køkkenet, der bliver lavet mad. Åh, det ligner sådan totalt industrikøkken, det her. Cool, mand. Hvad er det? Det er smukt. Det er så smukt, det her. Jeg har ingen idé om, hvor den elevator er. Den bør selvfølgelig være et eller andet sted her i min verden, hvis det var. Man skulle kunne sende maden op. Men så kom vi ud. Og det ser også flot ud om aftenen, hva'? Okay, jeg ved ikke, jeg følger med her. Var det det? Var det det? Det tror jeg, det var. Skal vi lige prøve at spørge her en gang? Vi skal have at vide, hvor meget det er værd. 1 million! Ikke mere! En million. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan finde. Den var der. En million har det kostet, det her. Hvad siger I så? Det er faktisk, det tror jeg også næsten mit hus. Der er selvfølgelig heller ikke en eneste bil herinde. Men det tror jeg faktisk nogenlunde det samme som mit. Er det ikke lige deromkring i hvert fald? Det er lige deromkring, hvad mit koster også. Men jeg har ikke sådan en stor borg. Hvorfor har jeg ikke sådan en stor borg? Og den er mega fed. Venner, hvis det er, I også synes, at den her borg, den var mega fed, så smadrer I den der like-knap for sindssygt. Og ellers, så vil jeg sådan set bare ønske jer alle sammen en rigtig, rigtig dejlig dag. Pas godt på jer selv, og så ses vi. Hej, hej!